Goddag og hjertelig velkommen til Jeppe, Philip, Jakob og Andreas' friluftslivstur. Vi synes det var så ærgerligt, at vi ikke kom ud og mountainbike, så det har vi simpelthen valgt, vi skal. Vi starter her på Hareskoven station kl. 10, og så mountainbiker vi i Hareskoven frem til kl. 13, hvor vi vil gå herfra over til Ny Åsevang her. Der er en lille mountainbike her. Så kan vi gå, eller så går vi herover til, det hedder Ny Åsevang lejrplads, ligger ved Furesø, som vi kan se her. Der vil vi lave lidt aktiviteter frem til kl. 18. Andreas? Ja, og der kommer vores faste svampeekspert, Bjarne. Vi synes, det var ærgerligt, da vi gik på vores tur med Inge, at der var så mange svampe i skovbunden, vi ikke vidste, hvad man må spise og hvad må man ikke spise. Så derfor kommer Bjarne ud og siger, det her må du spise, og så lærer vi om svampe. Ja. Det er jo en god kendskab at have, når man skal have en folkeskoleklasse med ud i skoven. Så er det godt at vide, hvad man kan spise og ikke kan spise. Ja. Og om aftenen skal vi ud af alle de svampe, vi har samlet, lave den store svampesuppe-konkurrence. Der hvor vi har bivakgrupper af 5, hvor de laver den der kan lave den bedste svampesuppe på Trangia-sæt, vinder en stor præmie. Hurra! Ja, og når det er færdigt, så har vi lidt bålhygge og så lidt natteaktiviteter. Torsdag kl. 10, alle er oppe. Vi vågner her ved Ny Åsevang. Kl. 10, alle har spist og er klar til afgang. Så går vi herover til, over til Lyngby Station, Lyngby Sø, hvor vi vil spise frokost og lave lidt aktiviteter. Så går vi herfra op til Hummeltoftevej, hvor til Tops træklatring det ligger. Så skal vi simpelthen ud og klatre. Det er en guided tur med en instruktør, og det koster 200 kroner per næse, og det synes vi sgu egentlig er en fair pris. Det gør vi i 4 timer, og så går vi herfra ned i Spurveskjul her, det hedder det her område, hvor vi sætter vores bivakker op. Det gør vi fra kl. 19 til 23, der slår vi lejr, spiser aftensmad, lidt aktiviteter og hygger. Fredag kl. 11, alle mand er oppe og spist og er klar til afgang. Så fra 11 til 14, der laver vi lidt teambuilding i skoven og spiser frokost her i det her stykke. Og så fra 14 til 16, der går vi over til, der evaluerer vi lidt og afslutter. Og så går vi herover til Sorgenfri Station, hvor vi tager toget tilbage til København. Udgifterne til aktiviteterne, det vil være omkring 400 kroner. Udover det, der kommer mad, så den cirka 100 kroner, men det forestiller vi os, at vi planlægger i bivakgrupperne, ligesom vi gjorde på Inges tur. Målsætningerne for turen, det er, at den enkelte studerende tilegner sig en viden og færdigheder inden for mountainbiking, træklatring og svampekendskab. Desuden skal de studerende samarbejde omkring opsætning af bivakker og planlægning af bespisning samt andre aktiviteter, som de udsættes for. Overnatning kommer til at foregå herovre ved Ny Åsevang. Der kommer det til at foregå i shelters. Og så her, der skal vi have bivakkerne frem, vores præsendinger. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Vi håber på en rigtig god tur. Og så har vi lige den her til at slutte præsentationen af.